Hvad så, folkens, og velkommen til første rigtige episode af vores PCM Challenge. I dag der skal vi køre 4 løb. Det bliver Milano Sanremo, det bliver Runde van Flandern, det bliver Paris-Roubaix og Liège-Bastogne-Liège. Så skal vi se, om jeg kan få skruet nogle point, eller hvad? Folkens, jeg har kørt lidt, ikke meget, men for at vi også holder os oppe i holdklassementet, der ligger vi nummer 3 nu. Ikke noget sådan vanvittigt at sige, der er leveret. Jeg vandt Down Under med Jack Hague og sådan noget, men det er jo ikke det, der giver point. Det er netop det løb, vi skal køre nu her, Milano Sanremo. Og jeg tager følgende hold med: Andrea Pascolon, Peo Bilbao, Nikias Arndt, Matej Mohoric, Phil Bauhaus, Kamil Gradek og Fred Wright. Desværre så Phil Bauhaus en lille bitte smule syg, men lad os håbe, det ikke gør det store. Vi har også et par rytter, der skulle have en okay form, så lad os håbe det. Nå. Så er vi kommet til Milano Sanremo starten her, og det regner simpelthen. Interessant. Nå, lad os se. Phil Bauhaus, du skal i hvert fald beskyttes, så du bliver beskyttet af Nikias Arndt. Pascalon, han kommer på dig, fordi du er sådan lidt hans mand. Peo Bilbao har faktisk en rigtig god dag, og med hans nedkørsel måske, så kunne det godt være, at det er sådan her. Det er sådan her, jeg sætter op. Jeg har 2 muligheder i dag. Det er enten at vinde i en sprint med Bauhaus, eller så er det at vinde med, hvad den hedder, Peo Bilbao. Så det må vi jo lige se, om det kan lade sig gøre. Jeg tænker bare, jeg får kørt frem mod slutningen, og så viser jeg, hvis der sker et eller andet. Men ellers så får I bare det mest spændende at se. Nå, der er virkelig ikke sket det store. Jeg tror, efter 70 km, så kom Axel Laurence, Merisset og Albanese i udbrud, og nu nærmer vi os finalen. Bare lige for at vise det, så både Mads P., Malia, Van der Poel, Olaf Køje, Girmay, Tadej Pogacar med. Så det er de gode navne, vi skal op imod. Så det bliver ikke nemt at skulle skrue 3 point her. Men målet er selvfølgelig at få de 3 point for en sejr. Og hvis vi kan få flere mænd i toppen, så siger vi heller ikke nej til det, så det er jo endnu flere point. Men ja, som jeg sagde tidligere, så tror jeg, at Phil Bauhaus, han får lige hans 3 mand. Måske, jeg ved ikke, om han kommer til at lægge på hjul af Bilbao, og så ser vi, hvordan han klarer stigningerne. Men jeg tænker, at vi går... Jeg har en taktik, og må vi se, om den virker. Det betyder, at vi også skal til at fremad i bussen nu, så vi gør sådan her. Bang. Bang. Det bliver sådan der. Og så bliver det sådan her. Og så kan vi i teorien også bruge Nikias Arndt. For Pascalon, han bliver nok Phil Bauhaus' lead out mand. Og så skal vi ellers bare frem med Kamil Gradek, inden vi rammer Cipressa. Ikke noget udbrud længere, de er kørt hjem. Og det er selvfølgelig Lille Trek, der fører an. Så kommer Bettiol og Ben Turner. Interessant. Girmays folk er også fremme, Van der Poels folk er fremme, og nu kommer Cipressa. Man skal bare sørge for at sidde fremme. Jeg plejer nogle gange at have et endnu bedre bakkehold med, så kan man virkelig presse den, men altså, sådan det er jo. Gradek kommer fint henover. Prøv at se allerede nu, Phil Bauhaus, han er presset op af Cipressa. Nu skal vi bare holde fronten. Især fordi det regner. Der har heldigvis ikke været nogen styrt. Lille hul. Det er bare 3 trickrytter, der er færdige efter arbejde, så det var... Og så kan vi sende Nikias frem.
Mohoric har godt nok ikke en god dag. Han kunne ellers også have overvejet at køre for, men når han ikke er bedre, så gider jeg det ikke. Nå, Poggio, lad os se, om vi kan gøre det. Vi skal bare lige holde fronten. Vær klar, hvis der er nogen, der kører. Mohoric tager over. Nikazan kan eventuelt lige se, om han kan gå ned. Der kører han. Pogacar, MSP, Van der Poel. Hvis lige have gels. Hvis lige får gels. Mohoric, de skal ikke for langt væk. Fred Wright. Quinn Simmons. Kom nu, Fred. Jeg vil gerne have haft angrebet her. Så gør vi lige sådan her. Altså, vi må se. Vi skal næsten angribe nedkørslen med Peo. Og så sætter vi right ind her på Mads. Kan Bilbao få et hul? Vi prøver at køre med Bilbao. Mads P. Lukker den nok. Men så er det nu, vi må se. Der er Van der Poel og Pogacar. Fred Wright prøver at lukke. Han har lukket. Pogacar. Nå. Fred Wright åben. Pascalon. Og så kører Phil Bauhaus. Kom nu, Bauhaus. Giv mig de 3 point. Phil Bauhaus. Første 3 point i hus. Og vi får også point for Pascalon. Let's go. Kom nu lidt. De første point til løbet. Det er klasse. Det er fremragende. Så vi får 4 point her. 3 point med Bauhaus. Og hvad det nu det hedder. 1 point for Pascalon. Det er fandme i orden. Og som vi kan se, jeg viser lige hurtigt. Vi er altså... hvor er det, vi kigger det? Det er ikke herinde under. 2 sekunder. Og som I kan se, ekstrem. Og slider sådan helt om. Så der er ikke noget der. Vi kører, som vi skal. Og det er jo egentlig bare lige det. De første 4 point er i hus. I får mig at se igen, når vi rammer runde van Flandern. Så har vi sgu ramme det Flandern rundt. Det er tid. Det er nu. Holdet er gjort klar. Pascalon, Nikazan, Mohoric, Bauhaus, Gradek, Robert Stannard og Fred Wright. Jeg er lidt ked af det, Vlad van Mechelen, han ikke kan komme med, men altså, han har været skadet, så han er ikke klar. Og som vi kan se, så er det altså kun Gradek og Nikazan, der ikke har ramt formtoppen til det her runde van Flandern. Hvor Pogacar er med, Mathieu van der Poel med, Mads P, Køng, Wout, og man kunne blive ved. Så ja, det skal sgu nok blive interessant. Så ja, jeg krydser fingre for, at min rytter har en god dag, og at det her det kan lade sig gøre. Hvis I har fulgt med inde på Twitch, så har I jo set, at det er muligt at vinde med ikke gode ryttere i Flandern rundt. Der vandt jeg i første sæson med Astana med Mike Tønissen. Og jeg tænker, Mike Tønissen, han har nogle gode stats. Og de minder nok lidt meget om Fred Wright, som har en +3 i dag. Hvor er det fremragende. Så ja. Mohoric kun +1. Han bliver stadig vigtig. Så nu får jeg sat holdet op. Pascalon også med en vanvittig dag. Robert Stannard. Okay, Kamil Gradek kan få ham. Og så Phil... Det er lige før man... det ved jeg ikke. Jeg tror, det bliver sådan noget her. Så Robert Stannard på ham, Pascalon på ham, og Phil Bauhaus også. Så har vi vores 2 kaptajner, og så må vi ligesom se, hvordan det kan gå. Men Fred Wright stats i dag med 78 i bakker, 80 i brosten, 83 i udholdenhed. Ja, spændende. Han kan jo godt, hvis det ender i en spurt, men hvis der ikke sker noget sådan spændende, så tænker jeg bare, at I får lov til at se med, når vi eventuelt rammer Ode Kvartemont for første gang. Hvis der ikke sker noget der,
Så får I at se, så snart der sker et eller andet spændende. Og der skal nok være nogle styrter, nogle punkteringer og alt muligt i det her løb. Og så må vi jo se, hvornår Van der Poel, Pogacar, MSP, Wout Køng og så videre, de tænker, at de skal afsted. Så ja, nå YouTube. Nu rammer vi 8 kvartemont for første gang lige om lidt. Vi kan lige hurtigt tage et kig på udbruddet De Terrada, Brunel, Gamper, Bol, Albanese og Max Walker. Og så er det altså bare et lille trick. Alpecin, Francis Deschamps, Visma, der fører an. Way for den sags skyld også. Men nu må vi se. Første gang op ad Kvartemont, det er Mikkel Bjerg, der kører ind. Den gode dansker. Tadej ligger her. Arnaud Delis, manden med første punktering i dag. Også lidt en outsider. Men det ser ikke ud til, at der er sket det store. Jeg har bare sørget for, at det holder sig fremme. Nå, så ikke de store ting. Lidt status quo her med 130 igen. Rytterne ser godt ud. Så det er jo det vigtigste for os. Så ja. Vi er lige hurtigt tilbage. Okay. Det er ikke nu så slemt. Jeg så bare lige, Van der Poel, han punkterede. Nå, ja. Så skal han lige bevæge sig frem igen. Ikke noget vildt. Jeg så bare lige et stort navn, der lige stod dernede. Nå, fedt. Ikke det vilde endnu. Det kan godt være, at vi lige snart skal ned og hente vand med nogle af vores ryttere. Men heller ikke noget vanvittigt tempo. Endnu. Så stadig status quo her med 100 igen. Nu må vi se, hvordan det skal gå an næste gang, vi rammer Kvartemont. Nå, nu sker der lidt. Abrahamsen, Conor Swift, Mikkels og Dries Bond, Tønnesen, Turner og Markus Holgaard er kørt. Vi skal ikke være med på noget. Vi sidder med lige nu. Der er flere, der kører nu. Bissiger, Watson, nykåret britisk mester. Levins kører også. Rex har kørt. Laurens Petty. Det er gode navne. Og jeg tænker også, at vores drenge, de skal sidde rigtig godt fremme her til 8 Kvartemont anden gang. Så nu sætter vi dem lige til indsatsen her, så vi kan komme først ind. I hvert fald omkring de første. Fred White er den første, der kører ind. Og det er fint nok. Nikia Sandt, han dør på det her. Men vi skal bare sidde fremme. Så må vi lige se, om der er nogen, der ikke har siddet fremme. Om vi skal køre videre på den. Van der Poel, han kører nu. Vi skal bare spille cool. Vi skal spille cool. Wout kører også. Wout kører ikke helt. Tim van Dijk. Så ham lige ned her. Sådan her. Rob Stannard derpå. Skal vi lige sørge for, at vi sætter drengene rigtigt. De skal heller ikke have for lang snor. Gradek, han kan lige beskytte Phil Bauhaus. Så skal vi bare lige være i kontrol. For Van der Poel kan vi ikke give for lang snor. Kommer Paterberg. Og Bauhaus giver den lige, hvad han har. Presser ikke så meget vores gode rytter her. Bauhaus færdig. Rob Stannard tager over. Så er det nu, vi bare skal kontrollere lige så stille. Gradek siger tak for i dag, højst sandsynligt. Vi skal bare sørge for, at vi sidder fremme, men det er ikke os, der skal bruge kræfterne. Jonas Rutsch kører nu. Bauhaus kan beskytte Rob Stannard. Vi skal bare sørge for, at vi sidder fremme hele tiden nu, og så kan vi lige presse den lidt, når det stiger lidt. Eventuelt så får vi næsten hentet i hvert fald. Lad os lige hente det hjem, det her. Sådan der. Der er favoritter, der er sat. Det er Tom Scoins. Ikke fordi jeg ser ham som den største trussel. Og så kører de igen, sgu. Så Rob Stannard, han bliver lige ved med at sidde godt fremme. Nej. Ham skal vi lige have op. Der venter holdet, for Fred White er vores bedste bud i dag. Så vi andre skal lige...
Vi skal lige have ham frem igen. Sådan der. Men det er fandme træls, fordi nu er der hul her. Så skal vi have lukket det hurtigt. Og den der. Godt, Rob Stannard. Der er 7 mand i front. Ikke nogen af de helt store. Det er sådan en Van Dijk. Jamen det kan vi godt arbejde med lige nu. Mohoric er simpelthen dårligere i dag end Andrea Pascual. Interessant. Nu skal vi bare sørge for, at vi sidder med. Gradek, det er vi ligeglade med. Nu skal Rob Stannard frem, fordi ja, der kørte han. Jeg havde det godt på fornemmelsen. Van Dijk er punkteret. Vi skal bare sidde med. Vi skal bare sidde med. Vi skal bare sidde med. Ej. Vi skal ikke lukke det her selv. Nu spiller vi gul. Mohoric på hjul. Vi skal hvorfor lukker UAE det her, når han sidder deroppe? Interessant. Så kører Wout. Nu skal Mohoric bare få os frem. Der er stadig ikke nogen, der er kørt. Tim Wellens. Så Mohoric. Og Pascual. Rob Stannard, han kan lige få den der. Vi kan lige give Gels nu. Og så Pascual. Mohoric. Tak for i dag. Pascual. Nu fører du os frem. Stuyven. Van Baarle. Så vi skal bare sidde med nu. Tager det i kører. Kan vi komme med? Tak for i dag. Ej, nu sidder vi i sådan en lortet situation, hvor vi er alene. Fed right, du skal ikke køre den ind. Du skal lige have noget rød, til når vi rammer Paterberg. Og så må vi se, hvad der så sker. Fred White. Kan vi få skabt et eller andet hul med nogen? Ser vi lige. Ikke specielt. Så sætter vi os på baghjul lige nu. Vi er 5. Men der er satme ikke meget energi. Men på vej i top 5. Nu må vi se, om energien holder til det. Jeg tror det ikke. Wout kører selv. Vi har ikke energi til det her. Nede på Markus Fogelgaard. Vi skal bare spare så meget energi som muligt. Han er ved at være færdig, så skal vi forbi ham. Op på Van der Poel. Så tager vi lige Ben Turner. På Køen. Så det ser ikke ud til, at der er point til os i det her løb. Vi er færdige. Så det bliver været en 7. plads. Så ingen point, men heller ingen minuspoint. Det bliver Tadej, der vinder. Tadej, Wout, Mads, Turner, Van der Poel, Køen. Og så Fred White 7. Der var... jeg ved det ikke. Det er sådan lidt blandet løb der, synes jeg. Jeg tror godt, man kunne have kørt det bedre. Jeg ved ikke, om jeg skulle bare have beskyttet Fred Wright. Den der punktering, den var træls. Den kunne vi godt... Den energi, vi skulle bruge på at komme tilbage der, den kunne vi godt have brugt. Men ja. Så I får 0 point her i Flandern rundt. Og sådan er det jo. Ja, folkens. Som vi kunne se. Flandern rundt
gik ikke så godt. 0 point der. Nu har vi et nyt shout i Paris-Roubaix, og vi har sammenhold med, så det bliver interessant, om man skal prøve at køre den lidt mere defensivt den her gang, eller hvad det lige bliver. Vi kan i hvert fald lige hurtigt kigge på favoritterne også. Roglic plus 1, Wright plus 1, Phil Bauhaus plus 2. Jeg havde lidt overvejet, om Phil Bauhaus han skulle med i et tidligt udbrud. Men ja. Det må vi jo lige se. Det tror jeg ikke. Men Van der Poel og Philipsen, Pogačar har også, Pollitt også for den sags skyld, Mads P. og Stuyven, Ganna, Wout, Küng, Trentin, og så videre, og så videre. Men der er en masse gode cykelryttere med til det her løb. Og alt efter hvor hårdt det her, jeg tror ikke de vil lade flere gøre. 9 mand, Reinders, Alaphilippe, ved jeg ikke lige, hvem er med til Slevel, Tværsnæs, Liebnitz, Bonnet, Krogara, Pavel Bittner. Ja, nå. Jamen, vi må se, hvad vi kan have. Low-key, Phil Bauhaus, måske bedste mand i dag. Er nok Phil Wright. Men kunne Bauhaus overleve lang tid, kunne det være rigtig nice. Så ja, jeg tror bare lige, at som vi plejer, I får at se, hvis der sker et eller andet spændende, og ellers så ses vi højst sandsynligt ved Arnberg, hvis jeg nu får mig en lille idé. Det må vi jo lige se på, om der kommer en lille idé der. Okay. Jeg har lige fucket lidt op. Jeg havde glemt, at Arnberg kom nu, og som vi kører ind på Arnberg, der punkterede Roglic. Så det er jo super godt. Jeg var ved at sådan lige sætte holdet op, sådan lidt anderledes, fordi der var nogen, der var ved at gå død, og sådan, man kan se, så har vi mistet et par gutter. Heldigvis så skete der ikke det store. Pascalon kan måske lige få ham op igen. Få den gode Matej Mohoric op. Bare lidt. Bauhaus derpå. Kan vi få ham op med noget vand, eventuelt? Kom nu, Pascalon. Han ryger nu. Ja. De kører stærkt. Jeg tænker, at I får lov til at se resten nu næsten. Fordi der kommer nok til at ske en del. Jeg tænker lige, vi skal lidt længere frem i feltet. Lad os lige se, om vi kan få vand med Rob Stannard. Det kunne være dejligt. Folk, der begynder at angribe nu her. Altså, vi skal jo bare i top 10, så vi ikke ender med at få minuspoint. Det er sådan det vigtigste i dag. Så vi skal ikke tænke over at vinde. Vi skal tænke over ind i top 10. Jeg ved godt, at jeg ikke vinder det her. Nå, der er allerede et par stykker, der er kommet afsted. Men vi prøver bare at følge med, så lang tid vi nu kan. Men altså lige nu så ser det sådan fint nok ud. Det kunne selvfølgelig godt se bedre ud. Rob Stannard dør der. Så er det Bauhaus' tur. Så er der flere, der kører. Er det Mads? Det er Mads, der har kørt nu. Spændende. Bliver lukket ned. Vi skal bare sidde med. Så der stadig er... Der røg Bauhaus. Der er alligevel 50
rytter tilbage stadigvæk. Altså, nu må folk også snart begynde at gå død. Fordi Fred White har altså ikke så meget energi. Jeg frygter lidt for det her. Det må jeg indrømme. Nu er vi da 30 mand. Dem her kommer forhåbentlig ikke tilbage. Men hvor kunne jeg da godt bruge, at der lige stak favoritterne afsted, og så vi kunne sidde i en gruppe, hvor vi skal kæmpe om top 10. Altså, jeg kan ikke angribe. Jeg skal bare følge med. Lige nu så er der 10 mand foran os. Der er lige præcis 10 mand foran. Matteo Trentin er færdig. Så vi skal sidde i den her gruppe. Og så skal vi overleve. Men det er ikke, fordi der er meget energi at gøre godt med. Kom nu, Fred. Vi skal sidde med. Ej, hvor måtte du godt aften plus 3 dage, Fred White. Så vidste jeg, top 10 var sikker. Okay, hvor mange? Der er 3 heroppe. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så nummer 10, det er Trentin lige nu. Vi skal finde et eller andet hjul. De er kommet ind igen. Det er super. Så kører Bissiger. Vi skal frem. Jeg kan op på Tierney 5-ish. Tror jeg. Okay, så lad os lige tælle igen. Der er 3, 5, 7, 8. Og nummer 9, han kan køre der. Okay. Så der er 2, der er færdige. Vi skal ramme en god spurt. Men vi har jo ikke noget energi. Vi har ikke noget energi. Jeg tror ikke, vi rammer top 10. Jeg tror, det her det er minuspoint. Nå, lad os lige hurtigt se. Det er Tadej, der vinder for en masse, og Van der Poel. 7. Okay, så der er 3, der må slå os hernede. Rex bliver nok en af dem. Nu skal vi bare se. For helvede, Fred White. Det bliver ikke top 10. Det bliver en hvad? Det bliver skidt, det her. Nummer 18. Au. Shit, mand. Ej, det var skidt. Nå. Ja. Første minuspoint. Jeg kan godt mærke, at vi skal have fundet os en ordentlig brostensrytter. Og Stefan Køng, han har trods alt kontraktudløb. Så det kunne godt være en mand, man skulle holde øje med, når det er. Shit. Det var mindre heldigt. Jeg havde timet formtoppen. Havde han haft en plus 3 i dag, så tror jeg godt, jeg kunne have kørt i top 10. Men der var ikke noget at gøre. Der var simpelthen ikke noget at gøre. Vi tager endda i hjulet, der bliver nummer 11. Eller nummer 8 hedder det. Nå, ja. Nu må vi se, om vi kan gøre det bedre i Liège. Vi ses til Liège, folkens. Hvad så, folkens? Så er det blevet tid til Liège, Bastogne Liège, og holdet er klar. Matej Mohoric, Jack Haig, Max van der Meulen, Butrago, Eulalio, Zambellini og Lenny Martinez skal se, om vi kan skaffe nogle point. Pogacar i Vindepol, Skelmose gør der bare Svinggaard, Gregoire, Roglic, Pidcock og mange flere er med. Så det skal nok blive en kamp om at kunne score nogle point. Jeg håber i hvert fald så minimum, at vi ikke går i minus i Liège. Og en top 3,
kunne være mega nice, bare lige så vi kan få et point mere. Det starter godt. Buitrago har 1+3 i dag, så må ikke vi kan levere et hæderligt resultat med ham. Jeg tænker, at Mohoric får lov til at beskytte ham. Og så får Jack Hague lov til at beskytte Lenny. Skal Eulalio så beskytte Sambanini, eller... Ja, det tror jeg faktisk, vi gør. Har vi 3 mand beskyttet, og så... ja, så tænker jeg, at vi skal have kørt det her Liège, og... ja, hvis der ikke sker noget spændende, jamen så ses vi, når vi nærmer os finalen. Og så skal vi jo se, om vi kan få bikset nogle point hjemme. Nu har vi jo 3 point efter et godt Milano Sanremo. Ja, fint nok Liège, eller hvad hedder det, fint nok Flandern. Og så et mindre godt Paris-Roubaix. Så ja, det her, det er det sidste monument, inden at vi skal begynde på vores Grand Tours. Og jeg tænker, det må I meget gerne også skrive ned i kommentarfeltet, om I vil have det sådan, når vi kører Giroen, at det bliver 7 etaper på en episode, så en Grand Tour kommer til at vare 3 episoder, eller om I kunne tænke jer, at en Grand Tour for eksempel varede 2 episoder, så bliver det bare lidt længere. Så har vi måske 10 etaper i første episode, og så 11 etaper til den sidste. I må gerne lige skrive ned i kommentarfeltet, hvad I tænker. Det kunne være mega nice, og gerne komme også med, hvad I tænker, der kan blive bedre. Altså, det er første gang, at jeg prøver at lave det her på YouTube. Så kom gerne med ris og ros nede i kommentarfeltet, og så, ja, så ses vi, når finalen den begynder lige om lidt. Nu tænker jeg, at præfinalen den starter lige så stille. Så nu skal vi holde øje. Tadej Pogačar, han er placeret så godt. Vi er lidt længere tilbage, og jeg har lidt på fornemmelsen af, at vi snart skal til at lidt frem, fordi det er nogle hissige veje. Smalle veje, op og ned. Så nu sætter vi lige rytterne lidt længere frem. Sådan der. Nu sidder vi ganske udmærket. Sambanini mangler vi bare lige. Der bliver sat med kørt stærkt lige nu af UAE-drengene og Sydal Quickstep-drengene. Så det er godt, vi sidder udmærket. Nå, jeg kan se, at Matej Mohoric er færdig. Van der Meulen kan så beskytte der. Sambanini er kommet i en dårlig... Den er placeret ned i en dårlig gruppe. Det er ikke så godt. Ham vil jeg gerne have op igen. Kan Matej Mohoric lige hjælpe ham lidt? Men der sidder jo også andre hernede. Der begynder at blive angrebet heroppe. Det er Bentolle, det er Kras og det er Lipovic. Tim Wellens får lukket den. Jack Hague ryger der, så skal Lenny på der. Lige kan vi godt lige gøre sådan der ved. Jack Hague lige ned og beskytte. Louis Barré. Ej, det ser ikke godt ud. Ham får vi nok ikke tilbage. Men sådan er det. Har vi endnu en fin stigning. Lipovic ligger stadig ude, så det er jo ganske udmærket. Vi sidder fint. Ja, ved du hvad. Der er ikke så meget at gøre. Han får lov til at køre på tandhjul nu. Så kører Ciccone. Van der Poel kører nu. Men vi sidder bare med. Vi hygger. Det er så fint. Jeg tænker, at Redoute, det er der, hvor vi måske begynder at vise os frem. Men det betyder ikke, at vi ikke skal sidde godt på de her stigninger og holde øje. Sætter vi den lige til, vi selv styrer her. Gregoire kører, Storer kører, Kras. Van Filder kommer der. Vi skal bare føre frem. Holde os fremme. Der er simpelthen et lille hul her. Van der Meulen.
Mulen. Almeida. Så kører Jan Kristen. De kører sat med offensivt. Men Lenny skal bare føre Buitrago hensigt ud. Vi har ikke så mange rytter, som jeg nu havde håbet på. Jeg havde håbet, at vi måske lige havde haft en ekstra mand. Vi savner lidt til en Banini. Men 42 mand. Hans Pollet ligger her stadig. Nå, Lenny Martinez. Vi skal bare presse den. Fordi vi skal jo gerne have sat bare let knald på. Så hvis vi prøver at køre med Lenny, så må vi se, hvem der er med. Tager det, han kører nu. Min arm. Ligesom i virkeligheden. Buitrago prøver at køre videre. Så er vi i en gruppe. Med Remco. De er udmærket. Hvis vi kan få Gregoire og Remco til at arbejde. Og så holde os fremme. Så et podie ikke helt umuligt. Men de kører også stærkt hernede. Hvorfor ligger Van Filter og kører Remco ind? Van der Poel, det giver jo mere mening. Så stopper de. Så kører Roglic, Pidcock, Tobias Harland, Vingegaard, Van der Poel. Spændende. Og Buitrago, lad os lige få noget vand, så det er i hvert fald at styre på det. Lenny, han kan lige styre sig selv. Han ligger stadig bare derude. Vi skal ikke sættes her. Der bliver sat med at køre til. Vi skal bare sørge for at sidde her. Gregoire kører også vanvittigt godt. Det må man skulle give ham. Men det ser godt ud i forhold til top 10. Ryger Gregoire nu. Presser den. Prøv lige at hjælpe lidt her. Gregoire røg der, men Vingegaard. Nu er vi en stor gruppe. Det er nok ikke så godt. Så kører de videre. Nu skal vi jo bare prøve at følge med, hvis de angriber. Gregoire, han kan ikke. Men det er løgn. Kan vi få ham til at lukke det igen? Det var fandme skidt, vi ikke kom med der, mand. Kom nu, Gregoire. For helvede. Så er det Sankt Nicolas. Og vi har ikke mere energi. Vi skal håbe, de går i stå. Ja, de også. Kom nu. Der er et håb endnu. Så skal vi bare have en masse energi. Almeida, det der, det synes jeg er træls. Vi skal have lidt til den sidste stigning. Nå, vi tager det i Pogacars hjul, så må vi se, hvad det kan blive til. Jeg tror, vi går død her på stigningen. Så kører Pogacar, og vi er færdige. Ja, hvem vinder? Det gør Tadej. Foran Remco, foran Van der Poel, foran Vingegaard og Roglic. Almeida 6, og vi bliver nummer 7. Så det bliver 0 point. I det mindste, så er det ikke minuspoint. Det kan vi jo, det kan vi da trods alt sige. I det mindste ikke minuspoint. Så status efter monumenterne er, at vi er på 3 point. Det er vel okay. Det er jo fint nok. Nora, han havde minus 1 efter monumenterne. Nu tæller vi lige fuld skærm på. Så ja, det var starten på vores lille challenge. Og jeg håber, I synes, det er sjovt, og I vil blive ved med at se med. Det er i hvert fald, det er lidt sjovt at lave sådan en challenge her i PCM.
fordi online ikke lige er lige så godt, som vi snakkede om også i introvideoen. Så ja, husk, jeg linker også Nords Twitch i beskrivelsen. Min egen Twitch, den er også i beskrivelsen. Og så giv gerne noget ris, noget ros til, hvordan det er, om der skal vises mindre cykelløb. Det kommer der nok til i Hive, når vi har lidt flere etaper. Og hvor lange videoerne må være. Jeg tager imod det hele. Prøv lige lidt selv. Men ellers, så må I bare have en fremragende dag derude. Og så håber jeg, at vi ses igen til næste video. Og ellers inde ved Nord eller min egen Twitch. Ja, det er godt, folkens. Vi ses!